Hej, mit navn er Anders Grønborg. Jeg er direktør her hos Lasertryk.dk, og jeg vil nu fortælle lidt om visitkort. Med en trykkapacitet på flere end 4 millioner forskellige visitkort i døgnet, er Lasertryk.dk Skandinaviens største visitkortproducent. Hos Lasertryk.dk tilbyder vi to forskellige visitkortprodukter. Vores mest populære visitkortprodukt er vores offset puljetrykte visitkort på 350 gram silkepapir. Disse trykkes i oplag fra 250 styk. Skal du bruge mange visitkort, altså over 1000 styk, har vi også vores kromokart visitkort. Disse trykkes på 260 gram kromokartpapir. Begge visitkorttyper leveres med vandlak. Udover vores to standard visitkorttyper, som trykkes i offsettryk, kan vi også digitalt trykke din visitkort, hvis leveringstiden er vigtig. Ønsker du at se prøver på de forskellige typer visitkort, henviser vi til vores tryksagskatalog, hvor du finder papirprøver på de forskellige kvaliteter. Jeg vil nu prøve at besvare de mest almindelige spørgsmål omkring visitkort. Er du i tvivl om det mindste, er du altid velkommen til at kontakte vores kundeservice på telefon 87 303 403 eller skrive til e-mailadressen info@lasertryk.dk. Vi besvarer alle e-mailhenvendelser inden for 24 timer på hverdag. Firesidet visitkort vil sige et visitkort i dobbelt størrelse med en bukkestreg på midten. Firesidet visitkort leveres enten i tværformat eller i højformat. Firesidet visitkort er altid med farvetryk på begge sider. Et visitkort måler 85 x 54 mm. Ønsker du andre formater, tilbyder vi også dette, men så skal disse digitalt trykkes. Ja, du kan opnå rabat, hvis du bestiller flere forskellige sæt visitkort på samme tid. Her på hjemmesiden har vi en grundpris og en pris per følgende sæt visitkort. Eneste betingelse er, at visitkortene bestilles på samme tid. Er I flere end 10 personer i virksomheden, tilbyder vi også et system kaldet firmavisitkort.dk. I dette system opretter vi jeres visitkort i en online skabelon, hvorefter I selv foretager bestilling og godkender korrektur online. Vores standard visitkort, der trykkes på 350 gram silkepapir, har altid vandlagt på tryksiden. Derudover har vi vores offsettrykte visitkort på kromokartpapir, der altid er vandlagt på forsiden. Det er ikke muligt at få kasseret dine offsettrykte visitkort. Ønsker du kassering, skal du have digitalt trykt din visitkort som ekspresstryk. Når du designer dit visitkort, skal du være opmærksom på, at vi har et beskæringsudsving på plus minus 2 mm. Vi anbefaler derfor ikke, at du laver en ramme rundt om dit visitkort, ligesom du skal passe på med at placere tekst for tæt på siderne. Se i øvrigt vores beskæringsvejledning her på hjemmesiden. Ønsker du hjælp til at designe dit visitkort, er vores layout-afdeling klar til at hjælpe. Typisk kan et visitkort designes på mindre end en time. For mere information skriv til info@lasertryk.dk. Når du har din trykfil klar, typisk en PDF-fil, vælger du det ønskede visitkortprodukt her på hjemmesiden. Du klikker, hvorefter du bliver guidet igennem hele bestillingsproceduren. Er du i tvivl om det mindste, er du altid velkommen til at kontakte vores kundeservice på telefon 87 303 403 eller send en e-mail til os på adressen info@lasertryk.dk. Vi besvarer alle e-mails inden for 24 timer på hverdag.